Hej YouTube, det er August Thjerring. Lige nu så er jeg i Melbourne. Det har været et stykke tid siden, jeg har lavet en update på YouTube, men jeg har haft lidt travlt, og jeg har rejst rigtig langt. Der er virkelig mange kilometer mellem Sydney og Melbourne. Lige nu så bor jeg hos en dansk australier, der hedder Jeremy, som der er rigtig flink, og han har vist mig nogle ting og sager. Og vi sidder her. Det er Andreas, og det er Markus, og vi sidder og venter på toget, fordi vi skal i Botanisk Have. Og det glæder mig rigtig meget til, fordi at, det kan være, at de har nogle flotte planter og nogle grankogler og sådan noget. Det har jeg ikke set i lang tid. I går så var vi til middag hjemme hos Jeremys far, som er dansker, han hedder John. Og John han serverede os frikadeller, og det blev jeg altså glad for. Frikadeller, det er mit livret. Og de var rigtig gode. Jamen, der er ikke så meget andet at sige, end eventyret det bare fortsætter. Og Melbourne er super fedt. Det er et cool sted. Og jeg ser frem til flere eventyr og sjove ting. Så på gensyn YouTube. Det kan være, der kommer en update i næste weekend på søndag med Space og Løjer. Okay? Hej!